Se, i dag, kære venner, der er vi taget til Jylland, og man kan ikke lige se det, men vi sidder faktisk inde i en bygning. Og inde i den bygning, der er en meget interessant ting, der er nemlig den her lille jernanker. Den bygning, vi sidder inde i, det er en zeppeliner hangar, den hedder Tosca. Og den her ring, den har været brugt til at fortøje de tyske zeppeliner med under 1. verdenskrig. I 1915 anlagde det tyske militær en flyvebase her, en base til zeppelinere. De skulle blandt andet bruges til overfaldene på England, og der var oprindeligt bygget 3 hangarer her. 2 små og 1 stor. Den store, det er den, der hedder Tosca, den kunne rumme 2 luftskibe. Og den er selvfølgelig væk, men den ligger her stadigvæk. Ankertårnene her er her stadigvæk, løbegangene er her, fundamenterne, det hele er her i virkeligheden. Se, når jeg siger, at Tosca-hangaren var stor, så mener jeg det virkelig. STOR udråbstegn. Den var 246 meter lang, det adskillige fodboldbaner, og 48 meter høj. Rundetårn kunne snilt have stået inde i den. De høje træer, der står bagved mig, der skal man forestille sig minimum 3 af dem stillet oven på hinanden. Så det har været en gigantisk bygning, vi har med at gøre. Den her betonklasse, jeg sidder og viser min mås på i øjeblikket, det er en del af fundamentet, der har den ene ende af porten stået. Det har været fuldstændig gigantisk. Og Zeppelin-basen i Tønder har op til flere krav på en plads i verdenshistorien. Både kaptajnen og den næstkommanderende på verdens mest berømte luftskib, nemlig Hindenburg, der eksploderede ved Lakehurst i 1937, de havde gjort tjeneste på Zeppelin-basen i Tønder under 1. verdenskrig. Og basen er også mål for det allerførste hangarbaserede luftangreb overhovedet i verdenshistorien. Den 19. juli 1918, der sejlede nemlig det engelske slagskib HMS Furious så tæt på den danske kyst, man nu kunne. Nu var det jo selvfølgelig ikke dansk kyst på det tidspunkt, det var tysk. Og fra dette skib lettede så et antal Sopwith Camel jagerfly, der fløj ind over basen, kastede brandbomber, og det foregår ved, at man har dem liggende mellem knæene, fisker dem op med hånden og simpelthen slipper dem. Der er ikke noget med smarte udløsninger eller noget som helst. Det er nok til at ødelægge basen stort set, fordi de her luftcigarer, de er fuld af brint. Den mindste gnist, og bang, siger det. Så der får man altså ødelagt basen. Den blev aldrig rigtig genopbygget. Der havde været et luftforsvar knyttet til den her, men det var bare tilfældigvis lige sat ud af drift ganske kort tid før angrebet fandt sted, så luftbasen var fuldstændig forsvarsløs. Men i virkeligheden så er den flyhangar, der rummede jagerflyene, der skulle forsvare zeppelinerne, det der faktisk er emnet for indlægget. Så vi skal lige en smule længere ud. Vi skal ned og kigge på hangaren, for den står der nemlig stadig væk. Se, når Zeppelin-basen i Tønder stod stort set forsvarsløst af de britiske jagerfly angreb, så skyldes det, at på det tidspunkt var der simpelthen ikke rigtig nogen jagerfly tilbage her. Selve landingsbanen var nemlig utrolig dårlig. Det er det her stykke svuppede mose, vi står og kigger ud på nu. Det var fuld af huller, det var vådt, og flyene havde en rigtig kedelig tendens til at stå på hovedet, når de prøvede på at lande her. Så det blev ret dyrt i havarerede jagerfly. Og ret kort før det britiske angreb, så valgte man simpelthen at nedlægge jagerflyledsagelsen her i forsvaret af basen og satte på maskingeværer og skud fra jorden til at forsvare det. Og det viste sig jo så ikke helt at holde stik. Se, bygningen bag ved mig, den ligner jo i virkeligheden en hvilken som helst anden stor lagerbygning til landbruget, men den er faktisk ret speciel, fordi det er nemlig den eneste bevarede flyhangar fra den første verdenskrig i vores ende af verden. I hele Skandinavien er den fuldstændig unik. I resten af verden, der findes en lille bitte håndfuld bevaret. Nogle af dem bliver brugt til hønsehuse eller parkeringshuse. Nogle af dem er blevet splittet ad og genbrugt i andre bygningssammenhænge. Så den er ikke fuldstændig enestående på verdensplan, men det er altså rent faktisk temmelig tæt på. Det eneste, der er blevet ændret på selve bygningen, det er selve facaden her, fordi der var selvfølgelig oprindeligt de store porte, som flyene blev taget ind og ud af. De er blevet muret til, fordi det sidenhen blev overtaget af det danske forsvar, der jo ikke havde brug for det til den slags. Inde i den her bygning, der var altså de jagerfly, som skulle vogte basen her. Det har blandt andet været 6 styk Albatros D3, som ikke blot er det smukkeste jagerfly, der nogensinde er lavet, og det er det. Det er også den røde baron Manfred von Richthofens yndlingskiste, så det oser altså af historie her. Problemet med den her bygning er, at den er stærkt truet. Den er nemlig ved at falde sammen. Vi kan ikke komme derind, fordi taget er simpelthen ved at ramle ned. Den sidste flyhangar fra 1. verdenskrig i vores ende af landet er simpelthen ved at være kaput, og når den først falder sammen, så er det altså godnat. I Danmark er der ca. 200 slotte og herregårde, der har historisk værdi, som er fredet. I Danmark har vi ca. 220 runesten, der er fredet. I Danmark har vi ca. 2.354 folkekirker, der er fredet. Og i Danmark har vi ca. 22.000 gravhøje,
der alle sammen er fredet. Til sammenligning så er antallet af flyhangarer fra den første verdenskrig, der er stærkt udrydningstruet, men ikke fredet, 1. Se, ting behøver jo ikke nødvendigvis at være 1000 milliarder år gamle for at være fredningsmodne. Det er stadigvæk vigtige ting, og det er jo selvfølgelig meget godt at redde dem, inden de når at blive til ruiner. Tænk, hvis vi havde fået reddet Hammers hus, inden det hele styrte sammen. Det havde da været ret fantastisk. Det har man rent faktisk chancen for at gøre her. Hvis det her får lov at stå 2-3 måneder, 1 år, 2 år endnu, jamen så falder det simpelthen sammen, og når det sker, så er der ikke noget at rafle om, så er spillet ude, så er den solgt. Det er altså absolut sidste udkald, vi har her. Man kan så sige, selvfølgelig er man nødt til at lave nogle prioriteringer. Danmark skal bruge penge på rigtig, rigtig mange forskellige ting. Man skal bruge penge på motorveje og plejehjem og egnsteater og alt muligt andet. Men det er altså ikke mange penge, der er tale om. 720.000 kroner kan gøre det. Så kan man sige, 720.000 kroner, det er da også mange penge. Ja, det er det. Det er sådan cirka 4 gange årsløn for mit vedkommende. Selvfølgelig er det mange penge, men vi er også rigtig mange om det. Fordi der bor cirka 5,5 millioner mennesker i Danmark. Det vil sige, at vi er 5,5 millioner mennesker om at dele om det. Det betyder, at hver danske statsborger skal yde cirka 13 øre for at redde den her. Det er altså ikke ret meget. 13 øre, mine damer og herrer, er en tredjedel vingummibamse. Det her, det er, hvad hver danske statsborger skal yde for at redde den her. Gør man det, så er det en heldig grav ikke velforvaret. Så er den ikke fuldstændig reddet, men så er det akutte overstået. Så får den i hvert fald lov at leve længe nok. Jeg skulle lige sluge min vingummibamse her, til at man kan nå at sætte noget større i værk. Der er folk, der arbejder fantastisk engageret med det her. Der er knyttet et lille museum til Zeppelinbasen. Et fantastisk lille museum. Der er en bred flok af mennesker, der trækker virkelig igennem for at redde det her sted. Det er noget, der fortjener at blive bakket op af det. Nu er det jo ikke sådan, at jeg er hyret ind til det her. Jeg er blot en bekymret borger, der står med hatten i hånden i det her tilfælde, helt bogstaveligt, simpelthen fordi jeg som historiker, som tidlig flyentusiast, som militær historiker og som borger i Danmark er bekymret for det her. Så noget må gøres. Det er ikke en sag, der egentlig er nogen skurk i. Det er ikke sådan, at vi kan pege på en eller anden arm politiker og sige, dumme frøns, det er dig, der er skyld i det her, tag og beslut dig om. Nej, der er rigtig mange mennesker, som er villige til at bakke op om det. Kommunen engagerer sig i det. Man er politisk meget opmærksom på det, men der skal altså et eller andet til. Så jeg foreslår ganske privat og personligt og fuldstændig for egen regning som ansvarlig borger i Danmark, at man kigger lidt på den mailadresse, der bliver sat på skærmen om et øjeblik, og at man så sender en venlig mail til den adresse, hvor man gør opmærksom på, at man bakker op om det her og synes, at det nok er værd at ofre de 720.000 kroner på akut at få reddet flyhangaren i Tønder. Det er et meget vigtigt sted.